Så er der dejlig mad igen. Åh, jeg skal lige ind her. I teltet her er næsten klar. Åh. Den er lidt kold tallerken her. Men nok fordi det er koldt kartoffelsalat. Lad os lukke døren her. Åh. Action. Og goddag, velkommen. Velkommen til Moku TV. Velkommen til mit mobile studie. Klokken er 19:20. Jeg har stegt den hakkebøf, jeg tog ud i går. Jeg kunne selvfølgelig godt have spist to. Men det er for at få det hele til at strække lidt. Jeg kommer nok, der er rigtig mange måneder, jeg kommer til at, i hvert fald over næste halve år, jeg kommer til at være rigtig lav med penge. Så ved du hvad, vi tager kun en kolette og en hakkebøf. En gang imellem, så kan vi lige flotte os og tage to hakkebøffer. Hvis man føler sådan så meget sulten, det gør jeg ikke. Fordi jeg har spist franskbrød og toastbrød og helt toastbrød, helt franskbrød. Og rugbrød og bondebrød og alt muligt. Min gamle mor har haft med der for en uges tid siden. Jeg har spist meget, men det kan være sådan en slutning på måneden der. Nej, det er, jeg synes ikke, det er meget at spise. Sådan to små hakkebøffer her. Det er jo ikke voldsomt at spise sådan to her. Men det er bare lige for at tage stræk. Så hellere tage en lidt større portion ris. Det er også derfor, at jeg nogle gange jeg laver, så lægger mærke til at lave rigtig meget ris, det gør jeg. Men til gengæld så laver jeg kun et stykke, lille stykke kød til. Jeg laver jo ikke to koteletter eller to hakkebøffer normalt. Yes, og det er simpelthen med rødbeder til. Nu ligger jeg og kigger på dronedelen lidt og lidt video. Man kan få sådan nogle kæmpe dronemotorer. Industry grade motorer på noget der hedder Get FPV. Så er der nogen, der kan løfte helt op til 36 kilo stykker. Over 30 kilo stykker. Med sådan nogle kæmpe propeller. Jeg ved ikke, hvor meget 40 inch propeller er, men det er nok sådan nogle kæmpe propeller her. Det koster altså bare $450 eller sådan noget. Det er 2.500 eller sådan noget. Nej, det er sådan nogle kæmpe propeller der på over en meter eller sådan. Til drone altså. Men det kan man selvfølgelig ikke flyve med i Danmark. Men der er ikke nogen, der siger, at du er lovligt at bygge. Der er jo ikke ulovligt at bygge sådan en drone, men man må ikke flyve med det selvfølgelig. Udenfor. Det må man måske inddøre sin store lagerhal eller sådan noget. En stor lagerhal. Altså lige snart man er inddøre, så gælder der jo nok ikke nogen regler der. Men det må lige få... Jeg har de droneregler, der ligger faktisk i PDF på mit skrivebord, men det er noget, jeg downloadede flere år siden. Jeg tror, der er nogle vægt med. Jeg tror, det er kun 5 kilo eller sådan noget. Du må kun flyve med en drone på 5 kilo eller 10 kilo eller sådan noget. Jeg tror, det er 5 kilo eller sådan noget. Du må ikke flyve sådan en med 100 kilo eller sådan noget. Nej, det var sjovt at bygge sådan en monsterdrone. Jeg får selv den der ramme til en racerdrone med fire arme. Man kunne simpelthen bare forstørre den op.
Bare for større den op, så det bliver bare sådan en stor monster racerdrone der. På 3 meter gange 2 meter eller en kæmpe en der. Men den kan man også ikke lige fragte rundt på cykel eller sådan noget. Man kan også godt få nogle monstermotorer, der er mindre. Jeg ligger og kigger på sådan noget video nu. Det er jo droner, der flyver over 200 km i timen. Men det kunne jeg jo lave noget video om, men det gør jeg så på engelsk. Det kunne godt være, at bagefter her, at de skulle lave video på sin tid med det. Nej, første omgang skal jeg ud af mit gældsfængsel her, men jeg tror faktisk, jeg kan gøre det, som jeg gør nu. Ved at få et par kroner ekstra hver dag til rådighed. Hver eneste måned, så får 3-4 kroner ekstra hver måned, hver eneste dag til rådighed. Altså for eksempel, den her måned har jeg fået 5 kroner og 20 øre ekstra, jeg har fået 56 kroner. Altså 156 kroner, det er jo, det er faktisk 5 kroner og 20 øre. Ja, 10 gange 5 kroner og 20 øre er jo 52 kroner. 3 gange 52 kroner er 156. Og næste måned får jeg måske 140 kroner ekstra. Det er sådan 4,5 eller så. Så det er så 10 kroner ekstra om dagen for næste måned. Det er så nok til at betale lidt mad. Lige husk, man kan få de der møllejuleboller der til 2 kroner stykket lille. Man kan også få en pakke toastbrød for, jeg ved ikke meget, 5-6 kroner eller så. Eller 6-7 kroner. Man kan få sådan en stor pakke billigt toastbrød. Til 6-7-8 kroner, ved ikke, hvor meget den koster nu. Det skal jeg også huske at købe. Sådan en pakke toastbrød er også fint nok, jo. Til at lave en ristet toast med en klap sammen med hamburgerryg og en eller anden der en ost eller sådan noget. Så det er også noget, jeg skal huske at købe. Men klokken er, den er 7:30 nu. I dag er jeg også gået der. Så jeg har lige brug for at bare slappe af et par dage. Efter jeg har lavet så mange, jeg har lavet over 100 videoer på nu, jo. Så. Jeg er godt klar over, at mit video er altså ikke sådan specielt spændende. Men jeg tror ikke, der er mange, der sidder og optager sådan noget video, som jeg gør. Jeg sidder i telt og spiser aftensmad. Det er jo nok den eneste, der gør. Det er kun mig, der har sådan et fint telt her. Jeg synes, det er et ganske hyggeligt telt her. Det skulle bare være lidt større der. Og skulle vi have lidt møbler, skulle have en sofa. Skulle man have sådan en og puse sofa der til, koster 2.000 og sådan noget. Må lige først og fremmest finde ud af, om der overhovedet er plads til den herinde. Måske er så stort 5-personers telt. Nej, der kan ikke stå sådan en og puste sofa her, så skal den stå nærmest kunne stå i midten her. Så skal den stå helt herude, og jeg sidder heroppe. Men det er jo bare som mit liv er nu.
Jeg optager bare video, som i liv nogle gange nu er her. Så det er ikke sådan specielt vigtigt selv, men nu bare, altså, jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det, synes jeg. Jeg taler det, jeg skal, og så, ja, så sidder jeg bare her. Nej, det er allerede efter sommer her, vil jeg kunne have en, så 600 kroner ekstra måned til sommer, en gang til juli eller august. Så har jeg altså 20 kroner om dagen. Nej, hvis jeg havde 40 kroner hver anden dag ekstra der. Jeg skulle ned i Lille, det kan man altså godt købe noget for. Man kan købe et par grobrød og kiks og et par kød til 20 kroner og sådan noget. Discount cola til 6-7 kroner, man kan købe meget for 40 kroner. Hver anden dag der. Nej, men om et år vil jeg kunne begynde at leve sådan lidt normalt måske. Om et år vil jeg kunne have 1.500 kroner mere om måneden og så. 50 om dagen, så begynder jeg at have lidt penge der. Så jeg bare kunne, jeg skal gå lidt i byen også måske, det ved ikke om jeg skal. Nu har jeg altså ikke drukket noget i 4 år. Må vi se, hvad der sker. Bar og værtshus og natklubber er vist også lukket i Danmark. Så når de åbner en gang, så bliver det sikkert måske noget med afstand og mundben og alt muligt mærkeligt. Det bliver ikke som før, hvor folk bare vælter rundt i sådan en lille kælderværtshus 100 meter op. Og lille kælderværtshus med 100 mennesker, hvor folk bare står som sin en tønde. Det bliver ikke sådan noget igen der. Men dem, som rigtig går op i det der racerdrone, de har sådan en hel, ligesom hel stue her. De har sådan et kæmpe rum, bare fyldt med borger og elektronik og droner og alt muligt. Det er altså hele deres hjem, der er fyldt og garage. Nej, det er sådan nogle unge mænd, der flyver racerdroner sådan nærmest fuldtid. De lever nærmest alle, tror jeg. Nej, det skal man op til USA. Det tror jeg, der er sådan store konkurrencer med racerdroner i USA. Med store pengepræmier. Det er ikke sådan lige, man kan leve af det der, men nej, det tror jeg. Nogle af dem, der er rigtig dygtige til at flyve racerdroner, de bliver sponsoreret af nogle af de der store dronefirmaer, der laver motor og alt muligt udstyr. Ja, de får sponsor, så får de deres ting gratis måske. Plus de får penge og sådan noget. Og mange af dem, de er så også YouTuber. De har også deres egen YouTube-kanal med flere hundrede tusind subscriber, nogle af dem, ja.
Nå, så laver de review med nye produkter, nye droner og så. Det er jo nok noget, de får nogle penge for os. Men det er jo ikke bare noget, man bliver. Det er unge mænd, der har vundet mesterskaber. Det er folk, der har vundet mesterskaber. Nogle af de der racerbrune piloter der.